Her kommer firehåndstrikket. Det er sådan. Og så kan du gøre sådan. Og så kan du gøre sådan her. Andreas. Andreas. Gik det ikke en lille smule hurtigt? Det er et tempo, der forventes af en ved firehåndstrækket. Det var firehåndstrækket? Ja. Kan du gøre det lidt smule langsommere? Sådan her. Ja. Sådan her. Ja. Og så begge to. Ja, synkron, ja. Sådan her. Og så lidt langsomt, ja. Og ja, ja. Ja, synkron. Så hurtigt som muligt. Se dine hænder nu. Er de blodige og røde? Er de ikke? Nej. Andreas, tak for demonstrationen. Du har fornøjelse med på min side. Okay, tak.